Hej Michael, og velkommen til verdens absolut dårligste animerede bolighandel. Her har vi så Jens, der står herover og siger, at han gerne vil sælge sit hus, og vi har fået at vide, at hans hus er 3 millioner værd. Og herover er Kim, som er ejendomsmægler, og siger, at han gerne vil sælge Jens' hus, men han skal have 4% for at have gjort det. Så kommer der et lykkeligt par, som hedder Peter og Anna, som er de her to flotte mennesker, som siger, at de gerne vil købe huset. Og her kan du se, at de har 150.000 selv, som det er meget dårligt skrevet. Og så mangler det stadig 2.850.000 for at kunne købe det hus, hvilke penge de skal gå ud og låne. Så tager de så til Realkreditinstituttet, hvis man kan se det, sådan der. Hvis man lige kan se det, det er altså Realkreditinstituttet. Så får de at vide, at de kan låne deres penge, og det vil så sige, at de kan låne pengene igennem de næste 360 måneder. Og det vil så sige, at de får en fast rente på 3% hver eneste år, at det ikke er et fedt lån, hvor det ligesom skifter, men det er et lån, hvor de ligesom får en fast rente. Og det er ligesom for at vide, at de skal, det er, at de kan få lov til at afdrage de første 10 år, hvor de så kan få betalt deres boliglån ud. Og så her har vi så fået at vide, at ydelsen per måned, det vil så sige, at den er 5.480 efter skat. Jeg ved ikke, om der står 4 eller 9, men det er fandme ringe skrevet. Og så tager de så i banken for at få lånt de sidste penge. Og det vil så sige, at de skal så gå i banken for at låne de sidste 520.000, som de mangler. For at... Nej, for helvede. Herop, det er de øverste, de skal have. Hvilket så vil sige, at de skal låne de penge af banken til en rente imellem 5,75 og 12,1. Det vil så sige, og lige nu, hvis du siger kun lige nu, så ligger den så på 7,6. Det vil så sige, at hvis vi går ud fra det, den har lige nu, så vil det sige, at jeg skal betale 5.142 de første 10 år. I de første 10 år efter den rente, som der ligesom er nu. Og det vil så sige, at når man så skal igennem alle de her ting, så skal du så både betale en advokat, og skal betale realkredit, og hvis du skal videre, så skal du også betale både flyttement for at få det byttet. Det skal både Jens som sælger og det nye par skal have betalt en flyttemand, fordi at de skal flytte deres ting ud, og de andre skal flytte deres ting ind. Og så skal de også have en ejerskiftforsikring, som er hernede, og så vil ligesom vil sige, at de begge to er sikre på, at pengene bliver talt og alle de ting der. Og det er en ting, man skifter eller deles om, så det vil sige, at de begge to skal betale 5.000. Og så er huset solgt, og så får ejendomsmægleren sine 120.000, som var de 4%, han får for at sælge huset. Og så kan man se den lille pose, der er nede med 3 millioner, og så er det lykkelige par i deres hus. Og så, værsgo Michael. Det var vores video. Jeg håber, du kan lide den.